Jens. Og vær klar. Karl Harm som Aka, David Jensen som Silo. Næste, der skal holde sig klar, er Lasse Persson som Aka, Christian Eriksen som Silo. Karl Harm og David Jensen. Fortsæt, Jens. Du kan ikke bare stoppe op. Ikke til mørken, nu må jeg ikke. Stop op. Vær klar, nu. Jens, du er længere end ham. Så Jens. Jens, det er det sidste. Lasse Persson som Aka, Christian Eriksen som Silo. De næste, der skal holde sig klar, er Henrik Christensen som Aka, Benjamin Møller som Silo. Stød noget, Jens. Bliv ved med ham. På benene. Ja! Godt at læse, Arne Erik. Kom.